God damn it, sorry guys. No problem. Don't peek him, just let them come to us. One guy is already. Not in our area, just outside. One guy is by the metal detector. Two guys, there's Montagan and I don't know who the last one is. I just turn my. Prevent further action. There's one of biohazard container. Montaigne is in the corner. Half HP. This one here, watch out, take him down. Stop the hostiles from securing the biohazard container. Protect the biohazard container. One on four. Nice. Well done. Mission successful. Why are you talking about Jesus? You have entered an enemy controlled area. Leave now. Changing mags. Op 4, last stop standing. You have been spotted. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You will be detected if you remain in this area. Op 4 eliminated. Mission successful. Sådan er corona. Jeg sætter mig herovre, så droner jeg dig ind, okay? Okay. Jeg tjekker lige badeværelset. Der er en inde i badeværelset her. Kan du finde ham? Kan jeg godt, ja. Kan jeg smide dig op? Men ja. Nej, han har rykket sig. Nej, han står inde i døren. Skyd, skyd, skyd. Der er også en, der har lavet et hul her, Mathias. Til venstre for dig. I et andet rum, modsat rum. Ja. Lige overfor jer. Jeg ved ikke om der er nogen derinde. Det er ikke derinde på badeværelsen. Nej, det er der ikke. Der er ikke, ja, badeværelset. Gå efter badeværelset, guy. Vi kan fyre den der. Kan du? Ja. Han er derinde. Han har lige smadret vinduet. Okay. What? Jeg skyder om han kommer ud, han har vist ud. Godt, ja. Hvad han er meget lige. Nu kan jeg se, at han er blevet foran. Ja, fik to der. Fuck, jeg tror, at I think Lassus is in the eastern end of the plane.
Access located. Second floor. Frost trap on the other side of the shield, careful. Successful. Der er en under matchen eller noget sådan. Ja, det er en af vores. Nej, jeg tror det er en anden, for jeg kan høre ham bevæge sig. Så jeg tror han er herude. Se ham. They seem attempting to secure the container. Herovre. Jeg kan så sige for. Paused. Take out the hostile. Jeg kigger herovre. Her. Op 4, last operator standing. Sidste så jeg herovre. Jeg holder herovre. Ja. Goodie. Prevent further access to the biohazard container. Jeg kaster C4. Hvis du kan køre herovre. Jo, kom herovre mod mig, så. C4 is up! Tak. Jeg er klar. Den er deroppe, jeg ved det godt. Men han bliver stadig... Han dukker, så er du klar? Ja. Stop the hostage. Secure the container. Protect the biohazard container. Han er derovre. Jeg kan se ham. Han ligger lige under mig, ja. Op 4 is securing the biohazard container. They seize the container. Det er en... Jack. Han ligger på trappen. Nice. Op 4 eliminated. Prøv at se, det er ikke okay. Og du bare lige ned? Biggest disrespect.